Godmorgen. Så er vi mødt på COVID-19 testcenteret i Roskilde, som er indrettet i et gammelt industrikøkken, og der er en frygtelig akustik herinde. Der er en rigtig lang efterklangstid herinde, og det skal vi have gjort noget ved. Godmorgen. Vi er nu tilbage her på Covid-testcenteret i Roskilde, efter vi har monteret 90 styk Alpha Advanced Hygiene vægpaneler, og det har ændret akustikken radikalt i rummet. Mellem arbejdsstationerne har vi desuden opstillet skærmvægge. Det er Alpha Screened Health and Care med en specielt fremstillet overflade, der nemt kan desinficeres og aftørres. Efterklangstiden er nu ændret radikalt i rummet, efter vi har monteret Alpha Advanced Hygiene vægpaneler